prøve lige at finde det op for mening. Abracadabra. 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 From last trick. Reach you my back, bro. Little shady. Jeg tror ikke, jeg har åbnet mit julekalender. Jo, jeg har ikke åbnet dem. Jeg troede, det var den 6., så jeg kom til at åbne den 6. Er vi inde i den 15? Nej, 15. Ja. Godt. Smadre. Det var fordi min far sagde til mig, at det var den 6. i dag. Eller kommer vi ind? Det var en kalender. Ja, nu kommer vi ind. Abracadabra. Hvad er det her? Jeg fik en plop. Jeg ved ikke, hvad det er. Hej. Og nu er det Emma. Jeg vil gerne slå dig. Det er min teammate. Så skyder jeg ham her. Abracadabra. Vent, der var nogen, der Der var skød en efter mig. bounty. Hey, stop med at skyde Og efter nu mig. er den orange, den helt normale, Abracadabra. kedelige chokolade julekalender. Som ikke kan lide. Heller ikke nogen venner har. Ja. Han må hjælpe Felix. Abracadabra. Nå, åbne med det her pis. Abracadabra. Jo, jeg åbnede. Okay, bro. Jo, vi lander der, ikke? Ej, hvor lander Vi der? lander Vi lander der. der. Nej, vi lander her. Det er det. Der. Nej, vi lander lige der, ikke? Ja, Bup. Jeg er hoppet. jeg er soppet. Godt. Men det var helt oppe i lander her, så. Okay. Der er faktisk ikke så mange. Folk, de lander altid til. Folk Jeg er hvad? allerede chokret. Jeg er allerede chokret. Har vi helt for os selv? Det ved jeg ikke. Det har mig Ludvig, der. Eller, jeg mente mig daddy. Jeg tror nu, vi får spattet. Hvad? Her. Bare Vi står ned. ja. Oh. Bare lige, hvis jeg... Nej. Bare lige en lille ting, ikke? Lad være med at kalde ham Danny i skolen. Hvorfor? Ikke i skoletiden. Nej. Kan ting. Fordi det er Her. en rimelig pinligt for Ludvig. Men har du lige droppet Willis? Ja. Det kunne du godt lige have gjort før du kastede de her splashes. Nej, Her. Der er en lille blå. Kom. nej, det der. Her. Kom her. Kom her. 57. Kom her. Nå. Ui. Oj. Ja. Der er endnu en her. No! Sådan, ja. Ja. Der er en i vandet her. Abracadabra. Hvor kan jeg ikke finde ud af at ramme den her til næsten? What? Døde du? Jeg tror, jeg dør. Fundet. Jeg har fundet ham der med en ting der, ikke? Han er low. Ja, tror jeg i hvert fald. Kom og hjælp, Felix. I know where she is. Jeg kommer. Jeg skal bare dræbe ham, der er færdig.
Dør du? Ja, nej. Han dør. Dræbt ham. Jeg har lige dræbt Nice. ham. Der er nogle okay ting, tænker jeg. Jeg tager lige den der, ikke? Nej, det kan ikke. Nej, hov. Dør du? Nej. Okay. Der er en medkit. Jeg ved ikke, om du har plads, men... Se, hvad jeg fik. Nice. Ja, god idé at tage det der. Ui. Bo har ikke noget at opfylde sine ønsker. Ja. Tror du på julemanden? Hvor mange kills har du? 1. Okay, godt. Jeg tror ikke, vi mister noget. Ja, hvad? Jeg tror ikke, vi mister noget. Ja, jeg er cooked. Nej. Hvor er du? Nej. Nej. Jeg kommer hen. Han er godt aim. Ha. Hvis du har tid, så heal mig. Så hvis du har. Han blokker sig inde. Nej, tak. Jeg kaster lige dem her, ikke? Han er rigtig god. Så stille. Hov. Ja. Hvor er den hen? Han er her. Bo er lige lovlig god, ikke? Jeg fik ham. Det er okay, hvis du dør, ikke? Mm. Sådan, Felix. Godt lavet. Er der nogen i nærheden? Hvorfor blokker du mig inden, Bo? Hallo. Jeg har kun 30 liv. Jeg er midis. Pop dem. Tak. Nej. Nå. Bro, come on. Kan man ikke godt bare lige have et tidspunkt, hvor der ikke er en? Dør nu altså. Jeg har dræbt ham. Det er ham, der jo lige vil dræbe os. Hvad er det? Ja. Dræbte du ikke ham? Jo, han har ikke nogen gunspil. Fuck, jeg tager det. Ham der kan han mest irriterende. Bum. Jo, hvis jeg kommer herned igen, ikke? Vi kommer bare til at få 10.000 kills. Og har vi ikke... Hvor mange kills har du nu? 1 stadig. Jeg har ikke dræbt nogen nu. Oh my god, der er nogen. Jeg dør. Nå. Det har vi igen der. Jeg tror, det har vi igen. Du behøver altså ikke at hele, så dør vi bare. Begge to. Det er fordi, jeg har altid 30 liv, når man lige bliver healet. Så det var lidt svært for mig at overleve. Crouch. Ja, det gør jeg. Hvor er han? Nå, der. For nu. Han har brugt sin ting, glider-ting der. Det har ham der igen, bro. Altså, Jeg har 14 HP, bro. der er nogen, der ved, hvor vi er, så vi burde nok løbe. Kom. Har du der healing? Nej. Bro. Har du ikke nogen minis? Jo, her. Vi burde nok løbe, og så tage minis. Der, bro. Skynd dig. Kom. Men har du ikke poppet dem? Nej, ikke dem alle sammen. Bare løb, inden de kommer, ikke? Nej, der er en her. Vi løber herinde i byen. Bare løb væk. Der er en bil her. Ikke kør ind. Hvad? Du kan ikke tage den der bil. Ja, det larmer nok lidt for meget, faktisk. Der er nogen også her. Oh my god. Hvor er de hen? Hvor er de henne? Op på det. Jeg kan ikke se dem. Det kan ikke. Jeg vil dø. Det er okay. Vi var stadig på sådan en 4-5. plads, tror jeg.
Fordi der er kun 18 personer tilbage. Ja. 9. plads. Det er fint. Men vi fik også kills. Det er det, der tæller. Ja. Det der tæller. Eller, Killsene. du fik kills. Du fik 5 kills, og jeg fik 1. 12% fik jeg. Hvor mange procent fik du? Hov. Eesh. Vi tager Tag bare en runde, ikke? Jeg vil lige spille lidt bedre.